God dag alle sammen, dette Trond Atten Tveiten, og hører du på podcasten her, så vet du at det Joint Pod, podcast nummer 3 for året. Sist podcast snakket jeg med Ray Lakeman fra Anyone's Child. Denne gangen skal vi gå litt til Norden igjen, og til Danmark, der vi skal snakke med Henrik Orøje. Uttaler det riktig? Hvordan? Ja, Orøje. Orøje. Og han fra den skandinaviske avdelingen av LEAP. Og Henrik, en liten presentasjon av deg selv. Du politi, hvor mange... En liten summering om hvordan du kom frem til å havne i LEAP. Ja, det gjorde jeg. Jeg har været i politiet i 32 år, Københavns politi. Og på et tidspunkt var jeg leder af narkotikaindsatsen på gadeplan i København, og senere leder af lokalpolitiet i Indre København. Og i den forbindelse arbejdede jeg med i områder, hvor der var meget narkotikamisbrug og mange, skal man sige, sølle tabte skæbner. Og i og med at jeg selv steg i graderne og havde en vis magt og indflydelse, så havde jeg også mulighed for at gribe tingene anderledes an, end jeg kunne, da jeg var ung betjent. Og samarbejde med forskellige organisationer på, hvordan kunne vi skabe et bedre miljø i København. Med hensyn til misbrugsmiljø og så videre. Så jeg er engageret med noget arbejde med organisationer der, mens jeg var politikommissær og leder af lokalpolitiet i Indre By. Og prøvede at gøre tingene anderledes og mere humant derinde. Så det var den måde, jeg kom ind i det på, kan man sige. Ja. Dette jo en kamp, og mitt spørsmål blir ofte, du en af de få politipersonerne, som har turt at stå frem med dette her i Danmark. Hvordan det i Danmark for det politi, men kvinder som tør at stå frem med et andet synspunkt end en hele politik? Jamen, jeg tror, man skal se på det på den måde, at umiddelbart så siger politi, at man har ikke nogen holdninger til det. Politi og politik er en dårlig blanding, sådan generelt. Men man har en holdning til, som menneske og som politimand, at man gerne vil gøre det så godt som overhovedet muligt. Det gælder også i mange andre jobfunktioner. Og når man går derinde og arbejder i det miljø, og ser, hvordan de mennesker har det, så ser man også, hvordan man kan gøre en forskel, når man er helt inde i maskineriet der, hvis man kan sige det. Så det er ud fra de betragtninger, nogle menneskelige betragtninger, at man prøver at gøre en forskel. I Norge så har du noget som det Norsk Narkotikapolitiforening. Har du noget lignende i Danmark? Nej, ikke mig bekendt. Altså, man har nogle interesseorganisationer. Der er noget, der hedder Brugernes Akademi og så videre, som er tidligere brugere eller nuværende brugere. Mere på den side har man noget. Så det er jeg ikke sikker på, man har. Hvorfor tror du i Norge at i Norge har en egen modell? Du har Norsk Narkotikapolitiforening, og mye når jeg snakker med politi som ønsker endring slik som deg, så får jeg ofte beskjed at vi kan snakke om det under 4 øyne, men du må ikke si mine meninger. I Norge så har man rett og slett en risiko faktisk for karriere og lignende hvis man sier ifra at man ønsker en endring av narkotikalovene. Hva tror du grunnen til det? Jamen, jeg tror, det er generelt mange steder i verden, altså at man altså, det er jo det med ytringsfrihed, hvor langt går det, og ønsker man en ændring, og hvad er det? Altså, hvad er det? Man skal forholde sig til, om det er politi, arbejdsmæssigt eller privat, eller hvad ændringer er det, man ønsker, sådan set. Og det kan være svært at ytre sig om, fordi det, man siger, det kan jo blive misbrugt i nogle andre sammenhæng. Så vi er tilbage til det basale. Hvad er ytringsfrihed? Har man ytringsfrihed? Har man ikke ytringsfrihed? Man har vel lov til at udtrykke nogle holdninger,
Det er jo også et dilemma. Man kan jo ikke sige, at jeg synes, det skal være anderledes, og hvis jeg får ordre på at gøre en indsats mod narkotika, eller hvad ved jeg, så vil jeg ikke gøre det. Altså, det kan man jo ikke sige som ansat. Altså, og det vil jeg heller ikke sige, hvis jeg får besked på, at jeg skal gøre en indsats mod noget narkotika eller et eller andet af mine ordner, så vil jeg også gøre det. Selvfølgelig vil jeg det. Men jeg kan også godt have en holdning til, hvordan jeg synes, det burde gøres, og prøve at arbejde med det. Og i det område, jeg selv kan gøre noget, så gør det bedst muligt der. Som ud fra et menneskeligt hensyn. Hvad mener du har vært den største fejl med narkotikapolitikken de sidste 50 årene? For rusmidler har ikke, veldig få som egentlig tror det, men mange av disse narkotiske stoffene har ikke vært forbudt alltid. Men det der begynte å komme inn mye som en reaksjon på slutten av 60, tidlig 70-tall. Hva tror du har vært den største feilen med narkotikapolitikken, og hva tror du er den største grunnen til at han ikke vil snu det, selv om han er fuldstændig klar over fejlen? Ja, det er jo et kæmpestort spørgsmål, du kommer med der, som er næsten umuligt at svare på, fordi der er i sådan en proces over så mange år, det kan jo ikke undgås, men alle vil jo lave en masse fejl i alt muligt. Der har både med det at gøre, men også med andre ting, så jeg ved ikke, man må hellere se på hvordan kan man, skal man sige, gøre det mere respektfuldt og humant. Altså, som da jeg begyndte at arbejde med det, man kan sige, jeg er jo ikke i tvivl om, at der er jo ingen, der ønsker at være afhængig af stoffer. Alle vil jo gerne være afhængig af noget som helst. Altså, man vil gerne selv kunne vælge, om man vil det eller ej. Men for mange af dem misbrugere, brugere, som de også gerne selv vil kaldes, de skal have det. Og så kan man sige, man kan heller ikke bestemme, hvornår de skal være for eksempel stoffri eller ej. De vil gerne være stoffri, men det er kroppen, der fortæller dem, hvornår tiden er inde til at være det. Det er ikke noget, tror jeg, andre kan styre. Da jeg overtog området, hvor der er mange stofbrugere, der sagde jeg til mine venner, I må aldrig mere jage en narkoman eller noget andet væk fra kantstenen, hvor de sidder, hvis I ikke kan fortælle dem, hvor de skal gå hen. Før i tiden, det har jeg også selv gjort som ung betjent, når de sad ved trappeopgange og husopgange og hang ud efter at have taget noget stof, så blev det bare jaget væk. Det har jeg også selv gjort, som sagt. Men jeg føler, at man må ikke sige til dem, at de skal gå deres vej, hvis man ikke kan fortælle dem, hvor de skal gå hen. For mange har jo ikke nogen steder at gå hen. Men det kan man så opbygge med nogle varmestuer, herberg og så videre. Så man kan hjælpe dem derhen. Og så er det heller ikke til gene, kan man sige. Så det var en af de ting, der var anderledes. Altså, jeg er politiker, jeg har også snakket så vidt med David Nutt, og han var forsker i Storbritannien, og han ble jo, når han kom frem til funnene sine om narkotika, så fikk han jo beskjed av regjeringen for at det skulle holde kjeft. Han fikk jo beskjed å gå av. Det er det med at man finner bevis på at narkotikapolitikken har fungert, og man finner også andre bevis på skadevirkningen av ulike stoffer. Men det har blitt en slags måte at man skal på død og liv forby det, koste hva det koste vil. Hva som har skjedd med politikere? Man kan ikke ha en åpen debatt om et rusmiddel. Eller som du sier, cannabis og lignende. Hvorfor kan man klare en åpen debatt uten at man tillegges dårlige holdninger, kan man si det? Ja, men det kan man jo spørge sig selv om, hvorfor kan man ikke have sådan en åben debat? Så er vi nok tilbage til det med ytringsfrihed at gøre, og så er der politik i det med stemmer, stemmeandel, og der kan være mange årsager til det, og sikkert også noget frygt. At nogen kan tænke, jeg må jo ikke sige noget, så derfor siger jeg ikke noget. Men det kunne i virkeligheden godt være, at det var, man ønskede at blive hørt, eller nogen hørt på folk. Altså, at man virkelig ønskede debatten, men det kan jo også være, at vi selv går og tror, både som politi og som menneske og læge og sygeplejerske, hvad ved jeg, at det er nok bedst, at jeg tiger stille og ikke blander mig i den her debat, og lader alle de andre blande sig eller deltage i debatten. Men jeg tror, at alle faggrupper og alle stemmer er vigtige, og
at blive hørt på. Altså nogen, der ved lidt om det. Fordi der er jo masser, der ytrer sig om ting. Det kender vi jo i alle aspekter. Om ting, som de egentlig ikke ved noget om. Vi kan ikke, siden du sniller, har ofte lang politimann i København. Vi kan komme bort fra det alle forbinder med København. Christiania. Ja. Det er jo trist, hvis alle forbinder det med København. Nej, altså jeg har vært i København mange ganger, og jeg forbinder København med veldig mye annet, men Christiania har blitt et sånt slags snakkepunkt her i Norge, eller talking point. Men så er det sånn skrekkeksempel. Jeg har selv vært i Christiania, jeg fant ikke det så veldig skremmende, og jeg var egentlig imponert. Det var en slags, der man brukte faktisk en alarmsystem når politiet var på vei. Så det var en slags flyalarm. Ja, der er mange alarmsystemer det. Men menneskene i Christiania, vi var stort sett veldig hyggelige og veldig åpne og veldig greie mot meg, selv om jeg var ikke på jakt etter stoff, jeg var bare på jakt etter å se hva det var for noe. Det er reaksjonen på Christiania, for man ser at det er en slags fristat. Og da er mennesker får lov til å gjøre hva de vil. Hva er ditt syn på Christiania? Hvordan føler du, altså, bare litt, du som politimann, hvordan føler du for Christiania? Og litt historie der. Ja, men det er hele spektret fra gode følelser til dårlige følelser. Ja. Det er jo alt, men altså, det kan det jo også være mange andre steder i en stor by. Men glamourøst, det får du mig ikke til at synes der. På nogen måde. Ikke det gør jeg. Først sig de dårlige tingene, og så kan du ta de gode tingene til slutt. Ja, men det er... altså... Jamen, det er for stort et emne. Det er det. Altså, det er det. Men udgangspunktet er, at jeg synes, at alle bydele i en stor by, de skal være fredelige og tilgængelige, og at man vil hinanden noget godt, uanset hvem man er. Om man er politi, eller om man er en, der skal ind og købe noget, eller bare gå en sightseeing-tur. Det skal ikke være farligt, eller farligere at være i visse dele af en stor by end andre. Mener du, det er farligt at gå i Christiania? Ja, det kan være det. Det kan også godt være, at det ikke er det. Altså, det kommer an på. Det er ikke til at vide. Men hva, hvis du snakker litt om legalisering av rusmidler, og når jeg var i Christiania, så var det jo stort sett, jeg var liksom veldig overrasket og åpnet. Men du vil selv også regulere rusmidler, ikke sant? Om jeg vil hvad? Hvad siger du? Om jeg vil hvad? LIP har vært for en regulering av rusmidler. Ja, altså der er jo forskellige modeller. Der er jo også den portugisiske model, hvor man bliver tilbudt behandling i stedet for straf og så videre. Der har jeg jo mødtes med portugisiske politifolk, som var vældig begejstrede for den model. Ikke fordi den løser alle ting, men fra deres udsagn, at de statistikker, de har dernede, så stoppede det jo i hvert fald en rigtig dårlig udvikling, da de indførte det. Og det er jo ikke, jeg snakker med en politikommissær dernede, der stod for deres narkotikaafdeling. Det har ikke gjort, skal man sige, deres arbejde mere besværligt med de lovgivningstiltag, der er lavet dernede. Men mener du at cannabis bør legaliseres, som man burde regulere dette her på, i egen statlig udsalg? Det har jeg egentlig ikke rigtig nogen holdning til. Det er et politisk spørgsmål. Jeg har en holdning til, at man skal have lov til at diskutere det. Jeg vil sige, om det skal være det ene eller det andet. Jeg synes, det er svært, men jeg synes, at dem, der er afhængige af det, og så videre, de skal i hvert fald behandles ordentligt af alle. Men vi snakker om organisert. Jeg skal læse noen påstander her fra det norske narkotikapolitiforeningen, så får du si hva du vil. De så var at
en avkriminalisering vil svekke politiets rolle for å avdekke bruk og besittelse av narkotika, og ha negative konsekvenser i politiets innsats for å bekjempe alvorlig organisert kriminalitet. Hva har du sagt til det? Ja, men det er jo så det snakkede jeg med portugisiske politifolk om, og det sagde de, det gjorde ingen forskel i deres arbejde. Så de kan fortsatt... Men hvorfor tror du politiet i Norge sier noe sånt? Det er jo, ja, jeg ved ikke om det der er evidens for det, de siger, det er baseret på nogle undersøgelser, eller at det er en tro. Det må man spørge dem om. Hvorfor? Hvorfor tror man det? Men det er da interessant at være baseret på, men jeg kan egentlig også godt forstå, at man kan tro det. Det kunne jeg måske også godt tro. Men i og med, da jeg så snakkede med narkotika efterforskere, der sagde de, at det ikke var noget problem. Det gjorde ingen forskel. De efterforskede stadigvæk organiseret kriminalitet og så videre. Så det var det. Det kom en annen påstand her, og det er grunn til bekymring for at signaleffekten ved en avkriminalisering gir særlig de unge, og dette er en dårlig effekt for de unge, og dette kan senke terskelen til å eksperimentere med narkotiske stoffer. Hva har du å si om det? Ja, men det er jo et spørsmål til læger, forebyggelsesenheder og politikere. Fordi det er jo nok også et spørgsmål om tro og en nødvendighed for, at der bliver truffet nogle politiske beslutninger på, hvad tror man. Fordi der er jo ikke rigtig ret mange, der ved det. Men jeg finder det lidt rart, at... Sige, der er andre steder i verden, hvor i USA og Canada, hvor de er åbnet op, der tror de åbenbart ikke det. Mm. Nei, for det er jo litt interessant, for jeg har jo sett at her i Norge selv at alkohol har blitt lettere tilgjengelig de siste 20 årene med flere utsalg og lignende, men alkoholbruken blant unge har faktisk gått ned. Ja. Men det er jo også fint. Altså, men man kan sige, på et tidspunkt, der havde jeg 38 politi efterforskere mod narkotikaindsats. Men jeg kunne have haft 100, altså jeg kunne have haft 1000 nærmest. Altså, man kan se USA's kamp mod narkotika. De putter milliarder i. Altså, det ser jo ikke ud, som om de er ved at vinde den kamp. Ja. Så det er måske lidt ligesom at tømme Atlanterhavet med en teske. Man kommer aldrig i mål, men man kan sige, hvis man bruger nogle penge på forebyggelse, altså til børn og unge, helt ned i folkeskolen, i de mindste klasser, hvor man nu skal starte, det ved skolelærer, pædagoger og psykologer meget mere om. Men der er jo måske nok en større chance for et resultat, end at ansætte, skal man sige, 1000 efterforskere mere, eller militær, eller hvad vi er. Det er jo nok der, at man i virkeligheden bare skal starte, og så bruge nogle penge der. Det er så min holdning. Vi er ofte når jeg er historiestudent og litt sånn historienørd, kan man si, og jeg ser at dette er mye av det som skjer nå med narkotika, er mye av det samme som skjedde under forbundstiden i USA, når man prøvde å forby alkohol. Ja, det gikk heller ikke så godt. Og er det en sammenligning du var enig i? For politiet i Norge synes den sammenligningen er forferdelig, og jeg får veldig sinte stemmer hver gang jeg tar om de sammenligningene. Synes du sammenligningen er riktig? Ja, det kan det jo godt være. Altså nu kan man se her nu er mentolcigaretter blevet forbudt. Og det kan man ikke købe mere her. Men nu læste jeg lige, at nu er der jo stor indsmugling af mentolcigaretter fra andre lande og produktion der. Så det er jo bare det. Så man kan sige, det er vel bedre at bruge penge på at lære folk, eller børn og unge. Det er nok svært med de voksne, min alder og så videre. Men børn og unge, at bruge pengene der på at lære dem at holde op med, eller lade være med at begynde at ryge. Det er vel der, det starter. Ja, for røyking i Norge gikk jo ned faktisk når man bare kuttet ut på utesteder. Da forsvant jo mesteparten av det, kan du si. Ja. Bare spørsmål til her. Nå har jeg forsøkt å se, du er vel enig, hvor stor er LIP i Danmark nå? For jeg vet at LIP i Norge er
ikke så veldig stort, men hvordan er dansk politi? Tør flere folk å da melde seg inn i organisasjonen? Det er nok lidt ligesom Norge. Det er meget, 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 meget let. Så det, tenker, altså, ja. Ja, der er ikke rigtig, det er ikke rigtig, altså, der har ikke rigtig været noget, skal man sige, engagement eller engagere sig i på den måde. Så det er, jeg vil gætte på, det er lidt på samme, skal man sige, lave niveau som i Norge. En ting som overrasker meg litt. Jeg har venner og bekjente som har fått dommer, og det kan være som en dommer for kanskje et par gram cannabis og lignende. Og det her vil da sitte igjen på rullebladet i stort sett, og kan være med å ødelegge fremtiden deres. Ja. Men har de rulleblad, for å kjøre for fort i trafikken eller en del andre ting, så går det greit. Hvorfor er det at ha rusmidler på rulleblad skal være så mye verre enn andre ting på rulleblad? Ja. Ja, det er jo et godt spørgsmål. Det er jo en politisk beslutning, kan man sige. Men du har i hvert fald ret i, at sådan en på sit rulleblad, som vi kalder det i Norge, det er jo en forfærdelig ting at have, fordi det kan ødelægge unge menneskers fremtid. Så det er en rigtig, rigtig trist ting. Og man kan spørge sig selv, giver det værdi? Men det er jo nok også, at vi er tilbage til. Det er nok en politisk beslutning. Men det blir ikke bare en politisk beslutning, men også holdningene generelt sett. Jeg kan vise en arbeidsgiver at jeg har kjørt 160 zoner, og jeg kan vise dem at en tilfelle av bruk av cannabis, og vedkommende person vil se styggere på cannabisen enn han vil se på fartsboten, så det er liksom en holdning blant nordmenn generelt sett. Hva tror du kommer av den holdningen? Tror du det er bundet av at politikerne har skremt oss? Om jeg tror, at politikerne mener, at det skal ændres, eller hvad? Ja, for jeg forstår spørgsmål. Jeg ser på dette arbeidsgivere ofte dette er arbeidsgivere, og de ser, det er de som ser på dommene, hva du eventuelt får, og de ser strengere på rusmidler enn andre ting. Så jeg bare lurer på, hva kan det komme av? Ja, det har du nok ret i. Altså, der er nok mange jobs, man godt kan få, selvom man har kørt 160 km i timen igennem storbyen, hvor man må køre 50. Men man kan ikke få jobbet, hvis man har en plet på rullebladet straffetesten med cannabis. Ja, den slår hårdere. Den anden, og man kan sige, at det er farligt at have 2 gram hash på sig, kontra at køre 160 km i timen igennem en storby. Nej, det er bare 2 forskellige ting. Det er i hvert fald, det kan ødelægge en del af et ung menneskes liv at blive taget med 2 gram hash på lommen. Det kan det. Det kan det. Det må jeg sige. Og det er jo en stor pris for samfundet også. Ja, for denne krigen koster jo kostnader ved dette her, altså man må si, som er enorme. Ja. Jeg skal ikke be deg om å bry deg inn i politikk, men når jeg kommer til gjennom spørsmålsbunken min her, så er det noen melding du vil gi til norske politikere og norske politifolk, som du mener de burde høre? Jamen, det er jo skabe et åbent forum, hvor man kan ytre sig frit, ytringsfrihed, hvor man kan debattere frit, hvor man tør at sige, hvad mener man, og så være forskel på, hvad er det, man tror, og hvad er det, man ved. Det, man kalder et trygt område at være i, hvor man kan ytre sig. Og så tror jeg heller ikke, at man skal være bange for, hvis nu nogen siger, men vi synes, om det så er politifolk, der siger, vi synes, det skal legaliseres. Det er jo ikke ens betydende med, at de ikke vil gøre det, som de får besked på, og som er deres arbejde. At deres arbejdsgiver, hvis de skal gøre et eller andet, så gør de det alligevel, selvom de måske synes noget andet. Bare man har lov til at diskutere det. Altså,
Jeg ved da, i Danmark, der er der også forskellige holdninger. Ja. Blandt politifolk til, hvad skal man gøre? Der er nogen, der synes det ene, og nogen, der synes det modsatte. Men alle vil jo gøre det, som man får besked på at gøre af sine chefer og sine overordnede. Da vil jeg takke deg for at du svarte på mine spørsmål. Velbekomme. Og for jeg var selv lytterne, dere håper dere likte det dere hørte. Har kommentarer, kommenter i kommentarfeltet under. Denne podcasten legges ut på SoundCloud, på Spotify, på Anchor. Stort sett de podcasttjenestene som eksisterer, kan du si. Så jeg håper dere liker det dere gjør. Kom med kommentar tilbake og forslag til nye spørsmål. Og at dere faktisk sprer den til flest mulig. Tusen hjertelig takk.